Ja, men nu vil jeg godt have lov til at prøve at vise, hvordan man kan skære et løg, uden at man fælder en eneste tårer. Hvor lang tid kommer det til at gå? I kan se, at jeg har et skærbræt, en skarp kniv og et løg. Så starter vi. Som I kan se, den ser fin ud. Så. Nu kommer der faktisk et lille smart trick, som jeg lige vil zoome lidt ind på. Hvis I lægger mærke til det, så skærer jeg løget ved at kigge. Jeg skærer ikke helt igennem, som jeg normalt vil gøre. Jeg skærer lige i kanten. Som I kan se, løget det hænger stadig fint sammen. Der er ikke skilt noget fra hinanden eller noget som helst. Jeg ser, der jeg kan hoppe og danse med det og så videre. Vi skal se det smarte. Når jeg nu skal lave selve terningen på løget. Men det er jo lavet allerede. Jeg har jo lavet den ene side af terningen. Ikke skal igennem. Det er fuld kontrol over løget over hele vejen igennem. Og så når man kommer så langt, som man ikke kan med fingeren længere, så tager man bare den anden sidste løg. Jamen, ja, og så kan jeg allerede høre alle løghaderne sige, men det er alt for store tern, og kan vi slet ikke lide, og så videre. Ved du hvad? Det er slet ikke noget problem. Man kan jo bare lave mindre, man kan bare lave mindre tern. Jeg har jo et halvt øje nu, så kan jeg vise jer, hvordan man laver mindre tern. Se, nu er terningerne, nu er de bare lidt kortere, og så er bare på den anden led lige så kort, lige så smalt led. Og så kan jeg ikke med mine store pølsefinger længere. Jeg lægger bare løget ned.
Så prøver at se, hvor små tærnene bliver. Hvis det ikke er små tærn, så ved jeg ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad for små tærn I har lyst til at få her. Det var de her halvstore nogle. Og det var de små der. Kan det blive meget nemmere?